Velkommen til endnu en omgang FotoTV, hvor vi kommer med en hel masse tips og tricks. Det er sommertid, og det er strandvejr, og derfor så skal man selvfølgelig ud og tage en masse billeder på stranden. Jeg ringede til min rigtig gode ven Janus Nielsen fra Covermodel, og så sagde jeg, Janus, kan du ikke lige stikke mig 3 eller 5 rigtig gode praktiske råd, når nu man skal ud og tage billeder på stranden af nogle babes eller lignende. Han kom med ikke færre end 16 gode tips og råd, og dem løber vi igennem i løbet af de næste 2 minutter. For så vidt undgå at skifte objektiv ude på stranden. Du får bare sand ind i kameraet, og sand det er simpelthen som sandpapir for dit udstyr. Lad være. Hvis du alligevel har fået sand i dit udstyr, så sørg for at have en spraydose med trykluft med, så du kan blæse det væk. Hvis du bruger et polfilter, så kan du lege med refleksioner, eller lad være. Stressfaktoren, den kan altså godt stige, når vinden blæser, og der render mennesker omkring og kigger på, hvad det er, du laver. Tag det med ro. Planlæg din skud hjemmefra, så er du sikker på at komme hjem med det, du ønsker. Babyolie kan være en rigtig god idé til at ligesom gøre huden lækker, våd og fugtig. Det giver nogle super fede refleksioner. Ha' et ND-filter med i tasken, så du kan skrue ned for solen. Sand på kroppen, det er ikke nødvendigvis et problem. Det ser faktisk ret fedt ud. Så lad det bare sidde. Udnyt de mange muligheder på stranden. Tænk ud af boksen, du er ikke i studiet. Find nogle sjove, anderledes steder at tage billeder. Husk en badekåbe eller et håndklæde, så modellen kan klæde om i fred. Gå. Husk nu et håndklæde, så modellen kan tørre sig, når hun har været i vandet. Jeg kan ikke se en skid. Husk at have en hudmand med af en eller anden art, sådan at du kan se dine billeder i solskinnet. Tag altid billederne i både bredt og smalt format. Så har du noget at vælge mellem, når du kommer hjem. Undgå, at modellen står og misser med øjnene. Bed dem om at lukke øjnene, tæl sig til 3, og så tager du billedet. Skyd, indtil du lyder tør for strøm eller hukommelseskort. Du skal ikke holde igen. Bare kør løs. Ha' masser af drikkevarer med, fordi det kan blive rigtig, rigtig varmt på stranden. Men et rigtig godt tip, det er at bruge et sugerør, så modellens læbestift ikke bliver ødelagt. Sørg du for at tage et par badebukser med til dig selv, hvis nu du skal stå ude i vandet, så får du ikke våde bukser. Der havde I det så. 16 rigtig gode, praktiske tips til, når du skal ud og tage billeder på stranden. Husk dem og skriv dem ned, så du ikke glemmer dem. Vi ses!